Jeg hedder Kenneth Jordi, og jeg er henvisningstandlæge i endodonti. Skylning er en essentiel del af den endodontiske behandling. Formålet med skylning det er jo at fjerne vital og nekrotisk pulpevæv, mikroorganismer og toksiner og også smirlaget, man får lavet i forbindelse med den mekaniske urensning. Det kan være rigtig vanskeligt at foretage en sufficient skylleprotokol i den apikale tredjedel. Med de tilgængelige metalkanyler, der er på markedet i dag, kan det være rigtig, rigtig svært at komme ned i den apikale tredjedel. Og derfor bruger jeg Ireflex skyllekanyle fra PD, som er en fleksibel plastskyllekanyle, størrelse 30 gauge. Den har dobbelt sidepore, og det vil minimere risikoen for, at du får ekstraktion af din skyllevæske. Det er min erfaring, at når jeg bruger den skyllekanyle, er altid kommet ned i den apikale tredjedel og får foretaget en sufficient skylleprotokol, og den er en standard del af min skylleprotokol i den endodontiske behandling.